Hvad så, Josef? I dag, der laver vi en... Sådan der. I dag, der laver vi en YouTube Let's Play. Vi laver en Let's Play. Og den hedder YouTube Let's Play. Og jeg ved godt, sidste gang, jeg lavede en Let's Play, så sagde jeg aldrig mere, at jeg vil lave en Let's Play igen. Men det er jo ombestemmer på nu. Så lad os altså bare starte. Og sådan der. Jeg er pisse syg lige nu. Det er derfor, jeg lyder lidt snottet. Jeg er sådan lidt syg, og jeg kan godt være, at jeg snøfter lidt, og jeg lyder pisse klam. Det er fordi, at jeg er syg. Jeg har ondt i halsen og hovedpine og bare alt muligt slået. Altså, jeg er bare... Jeg kan ikke klare det mere. Magter det ikke? Jeg har klokken 3:30, og det er 25 grader udenfor. Og det er så sjældent, det er så godt vejr lige nu her på den her årstid, mand. Og jeg ligger syg. Sidste gang jeg var syg, der var det også bare pisse fedt vejr udenfor, og det hele var bare godt, ikke? Det er simpelthen så sjældent, jeg er syg, ikke? Så... det er sådan lidt nederen, at jeg altid skal være syg på de gode tidspunkter. Men ja, vi laver den her Let's Play, og det er mega fedt. Og mig og Philips Faction Let's Play. I må virkelig undskylde det der med, at der er en af vores stemmer, der enten er foran eller bagud, eller la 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 la. Altså, det er pisse i tænden. Jeg ved godt, jeg er virkelig også træt af det. Jeg skal nok få det virkelig. Du må være et eller andet med, at Skype er forsinket med fraps, og der er nogle frames, der mangler, la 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 la. Altså, det må jeg virkelig undskylde. Jeg skal nok få det ordnet. Men ja, vi spiller den her Let's Play, og jeg har glædet mig vildt meget til at komme ind og spille computer igen. Jeg har altså ligget hele dagen nede foran iPad'en og bare kædet mig. Så det er bare fedt. Jeg regner da med, at der kommer nogle episoder af det her, og hvad skal vi kalde den? Vi skal da kalde den for Let's Play episode 1. Det lyder bare for kedeligt. Hvad med... Nu skal du ikke falde dernede, vel? Så, tak for det. Men hvad med at kalde den for... The Dirt? Dirt episode 1 måske, eller sådan et eller andet random, ligesom det. Men ja, vi skal få nogle træer, for det er pisse i, at vi kan have nogle træer der. Træer lidt over, fuck hvor fedt. Kæft, det fedt area, jeg lavede landet i Helbayer, eller whatever, man nu kalder det ikke. Og vi havde den der chest, der helt til start med, så det er da bare fedt. Og vi spiller 1.6.2, tror jeg snak, det hedder. Jeg kan ikke huske, det er den der horse update der, så man skal den downloade, eller det er syret. Altså, det er faktisk pænt irriterende. Det kunne du godt lige få ordnet notch, at man skal ind og downloade det, og alt muligt syret, så... Altså, jeg plejede bare, før jeg fik launcheren, fandt ud af, at man lige kunne downloade sin launcher, ikke? Så gik jeg ind... og downloadede den hver eneste gang, jeg skulle ind. Altså, downloadede bare sådan en, bare den der update der, ikke? Og så hver eneste gang, jeg skulle ind, så blev jeg nødt til at downloade den på ny for at komme ind. Hold kæft, der er mange forhør. Vi nakker lige det sidste forhør, så... Det er grund til, at jeg gerne lige vil nakke for det, fordi jeg måske har nogle pæne ting, så sådan lidt billeder, however. Hvor vi nykse. Okay. Men ja, nu skal vi lige hugge noget træ, og så får vi lavet et rigtig flot hus. Og jeg skal lige se, er vi på peaceful? Nu vil jeg tjekke. Ja, vi er på peaceful. Vi sætter lige på easy, for jeg er en noob. Og jeg hader at spille, når man så kommer, og så kommer der en creeper, og så nakker den bare det hele, altså. Jeg ved ikke, om I husker min hardcore, hold kæft, det var irriterende, mand. Jeg står der og lavede sådan et hus, ikke? Og så bam, creeper, die, motherfucker. Ikke? Og så er man bare ude, og så er det bare... Jeg tror, det er tre hardcore let's plays, jeg er ved at lave nu, ikke? Og jeg er død. Men det korte vist level 2, nej, level 2, episode 1 eller episode 2, eller sådan et eller andet, altså. Jeg er mega noob til det. Og jeg hader hardcore, for at sige det lige ud. Men jeg synes, det kunne være sjovt lige at lave en let's play med det dengang. Og måske kommer der også en hardcore let's play, for jeg begynder at spille Minecraft igen. Og det er da mega fedt at spille Minecraft, for jeg fandt ud af før i tiden. Black Ops, det ville jeg også have filmet en hel masse af. Men der er noget med opløsning i det spil, som jeg ikke lige kan finde ud af at få til at virke. Jeg har lagt en BL2 video ud, og den blev mere fucked. Den kan I godt se, altså, hvordan opløsningen er. Så kan I se, hvad det er, jeg egentlig mener med det. Det er sådan, der kommer sorte kanter over det hele, og det er bare klamt, og sådan noget lort gider jeg ikke lige ud. Altså, det er ulækkert for at være helt ærlig. Jeg gider ikke lave de her episoder alt for langt, for så tager det en altså, evig tid at uploade det for mig, fordi vi har sådan crap internet.
Men skal vi sige, vi spiller altså helt, tror jeg, det er 20 minutter, vi har spillet, og jeg er god til at lave lange videoer, har jeg fundet ud af. Jeg er ikke så glad for at lave sådan nogle på et kvarter, jeg laver tit nogle på en halv time, 20 minutter. Det er også derfor, de ikke kommer så tit ud. Jeg har uploadet en video i dag, som jeg faktisk stadig ikke kan tjekke. Jeg er stadig i gang med at uploade Faxen Display 2, som nok allerede ja, den der er kommet ud, når den her kommer ud. Og der er stemmen bagud, det har jeg sagt, men det er noget værre lort, det skal jeg nok få ordnet. Men det tog mig for klokken 10, altså 15, halv time at downloade den, og den download, upload, og den, det tager 20 minutters tid. Og det er bare irriterende, altså, men nu er vi også godt ved at have det, Vi er ved at have et stack 3, og det er da bare dejligt. Mit hus, jeg tænkte bare, at det skal være sådan et mere awesome hus, og nu får jeg min pickaxe, så fanden er pickaxe, så altså, ja, jeg røvler, det er hvad jeg gør. Fuck, ej, ved du hvad, det er lige meget, det er bare telefonen, der ringer, nu er jeg ikke med at filme, og nu vil jeg have lov til at filme, så nu tager jeg ikke den telefon, det tager jeg ikke, nej, jeg gør høj, jeg tager ikke den telefon endnu, jeg tænkte bare at bygge sådan noget cave-inspireret noget, sådan noget, hernede måske, så bygger man, eller hvad, bliver det sådan lidt for nulleren? Ja, det tror jeg, det gør. Fuck. Altså, min computer ikke, det må I vente til. Nå, ja, det er nok fordi, det synes jeg lige, den skal lave kæmpe lagspark, fordi jeg er færdig med at uploade, er det ikke det? Nej, det er den ikke engang. Men min computer, den er bare så gammel, og den er bare 3 år gammel, og det er bare totalt bærbar lort, og den lagger, og det gør den hele tiden. Lagsparks, ud over det hele, og det er bare pisse irriterende, men det må I lige med, simpelthen. Ved du hvad, jeg skal finde ud af, hvordan jeg bygger. Jeg tror, jeg kommer til at bygge noget på den der eng der, og jeg vil lave et sygt stort hus, og sådan et, altså, nu skal ikke blive forventet for mine byggeskills. Det er noget værd lort. Jeg er simpelthen så ringe til at bygge. Det er helt sindssygt. Og så især i Survival, altså, jeg er noget værd. Men jeg vil forsøge at bruge mine bedste skills i at få bygget et hus, og når jeg sætter mig et stort projekt i gang, ikke, så bliver det aldrig mere end, altså, ingenting nærmest, så man kan sige det sådan, det bliver næsten ingenting, så mangler jeg lige at sætte en blok, og det er for doven til, så tænker jeg, at det gør jeg næste gang, ikke? Og der bliver bare ikke nogen næste gang, det er pisse irriterende, så lige ud. Men den her gang, så kan jeg mærke, at jeg vil det her, jeg vil virkelig det her, jeg nyder faktisk lige nu også at optage, jeg nyder at lave sådan en single play her, som jeg nok også begyndt at kalde det nu, men det er den her dirtless play, som jeg kommer til at kalde den, har jeg fundet ud af. Jeg nyder virkelig, jeg glemte at sætte mig på usynligt på Skype, 2 sekunder, det må jeg virkelig undskylde, jeg er bare amatør. Jeg nyder virkelig at lave den her let's play, jeg har altid hadet at lave sådan nogle single play, spille single i Minecraft, men lige nu der nyder jeg det faktisk. For at sige det lige ud, jeg nyder faktisk at lave den her let's play, det er bare dejligt. Men nu skal vi da have lavet den, hugget noget mere træ. Lade den hugge nummer 3. Ja, det er det, vi gør. Når vi får hugget det her træ, så tror jeg, vi går over, og så får vi bygget et dejligt hus. Og vi slutter helt, fordi jeg elsker at gøre det her. Det er bare dejligt. Jeg nyder virkelig at lave noget display. Det gør jeg virkelig. Jeg kan bare mærke det helt ind i. Helt ind i blodårene, tror jeg, jeg kalder det. Helt ind. Jeg kan bare mærke, hvor dejligt det er at lave den her. Jeg er bare dejlig at få lov til at komme og spille, mand. Altså, efter at have ligget 5 timer nede i den der sofa der, mand. Bare. Men når vi lige har fået hugget det her træ færdigt, så er det da bare, så tror jeg, vi går i gang med vores hus, og stille og roligt. Lige pt, så tror jeg, tager den her med. Meget ressourcer. Vi har fine ressourcer til at bygge et hus. Det tror jeg er fint. Jeg tænkte på at gå herover og gøre det. Og jeg er, som sagt, ikke perfektionist i... jeg ved virkelig ikke, hvorfor der er så mange får. Heste! Fuck awesome! Jeg skal have en hest, mand. Jeg skal bare lige finde en sædel først. Men jeg er ikke perfektionist i at lave huset. Kæft, det minder mig om en map, jeg engang har været på. Sygt meget. Men jeg er ikke... Så begynder jeg at placere det der. De er med døde, mand. Men jeg er frygtelig dårlig til at bygge huse for sit liv. Så når jeg siger, at jeg vil lave et stort hus, så er det nok noget, der minder om et meget lille hus for jer. Vil jeg nok sige. For jeg er lort til at bygge huse. For sit liv. Jeg er simpelthen så dårlig til det, og det er derfor, jeg også tit spiller multiplayer, fordi
Nu sidder jeg og snakker sådan lidt mærkeligt. Det ved jeg faktisk ikke rigtig, hvorfor jeg gør, men det gør jeg sgu lige. Men nej, jeg er lort. Det er derfor, jeg også bare skal multiplayer. Så får jeg bare alle andre til at bygge huset. De huse, jeg bygger, det er sådan nogle klammer, nogle små, ulækre huse. Men nu laver vi lige en furnace. Og selvfølgelig, vi har da ingen kul. For det fandt vi da ikke. Så jeg tror, vi laver noget charcoal. Det er sådan der, jo, fedt. Vi laver det der, og det der, så kan vi nemt bruge det der, sådan der, fint. Nå, men jeg tænkte på noget, total amatøragtigt hus, sådan nogle total standard, som alle plejer at lave. Sådan noget her, bam. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, bum. 1, 2, 3, 4, bum. Ja, det tror jeg meget fint. Så 1, 2, 3, 4, bum. Der er også kun 3, fuck. Jeg er spids. Jeg kan bare slet ikke finde ud af det. Jeg har altså aldrig kunnet, men okay. 1, 2, 3, 4, 5. Og jeg ved godt, hvor røvkedeligt det er at sidde og se på det her, men så må jeg prøve at underholde jer. 1, 2, 3, 4. Så mangler vi en her. Fint. Jeg må da prøve at overholde jer med lidt, med lidt gravning. Hvordan I graver en dirt. I tager skovl her. I får lavet en skovl. Jeg har en rigtig flot stone pickaxe. Så holder I ellers bare, det er så venstre multitast inde. Og så kører det bare derudad med at hugge det her dirt her. Kunsten bag at hugge dirt, det er virkelig at koncentrere sig, og så tænke sig om, hvad for noget dirt man hugger. Og jeg har brugt 3 dage på at lære at få mine dirt skills op. Når det nu er en dirt let's play, så tror jeg, jeg vil komme til at snakke rigtig meget om dirt her i den her dejlige dirt let's play, ikke? Og det tror jeg... fedt, man. Det tror jeg, da jeg kommer til. Og jeg kan rigtig godt dirt. For dirt, det plejer jeg også nogle gange at kalde dirt. Fordi dirt, det er bare et awesome navn, altså. Til dirt, ikke? Det er da bare... Ja, yeah. Og jeg sidder og vrøvler om alt muligt lort lige nu. Men det kan jeg godt lide at gøre. Og ja, dirt. Og så skal min computer lige lagge dirt, mand. Jeg bruger dirt til alt, og nu skal den lige loade og lagge, og det er jo ikke bare en lagspark, det her, det er sådan der. Så kom den igen, og nu er det ved at blive nat, kan jeg se. Og nu når det er nat, så tror jeg faktisk, at jeg vil stoppe den her episode her. Håber I nåede den her dejlige video her. Håber I gad som med. Tak fordi I gad som med. Nu vil jeg nok til nogle spider, og så vil jeg runde det her af. Tusind tak fordi I gad som med. Hej hej, YouTube.